Nu spiller vi et andet spil, som der faktisk koster. Og det er nok det eneste, vi lægger op, som der koster. Men så Slenderman koster ikke? Nej, det er gratis. Okay. Så snart laver vi en Slenderman. Lukker de aldrig døren til. Okay, så det her er terrarier, og snart laver vi en Slenderman. Og det her, det er mit eget hus. Ikke rigtigt det der hus, Brunner. Der er mange, der faktisk har flyttet ind i dit hus. Jeg er uden at spørge om lov, men heldigvis skal jeg handle med den. Dynamit, for eksempel. Jeg kan godt lide dynamit. Okay, så hvad er terrarier? Det er det her spil, som vi spiller nu. Så, og hvor, det ligner lidt Minecraft, men det er ikke... En gang i nærheden. Nej, faktisk ikke. Nogle mennesker tror, at det ligner Minecraft, men jeg er bare sådan, hvad? På grund af... Der er en kanin. Hvad? Du er slime. Du er en kanin. Okay, så der er mange slime. Skal vi lige vente til... Skal vi vente til, at det bliver nat, så de kan vise os natmonsterne? Jo, hvad? Skal vi ikke faktisk gå ned i helvede og vise dem der? Fast natmonster? Helvede. Fast natmonster? Helvede. Okay, vi kommer lige derned. Farvel. Okay, så er du nede i helvede? Faktisk næsten, men nu er jeg. Okay, nu er du nede i helvede. Så den her person er virkelig god. Yes. Jeg er lidt god, men slet ikke i forhold til min klasse. Han er overpowered. Og har du set dem fra min klassetjener egentlig? De har... Der er en, som der har et våben, som der skader 156. Wow. Og i mit skader kun noget med 69. Undskyld, hvis det... Lægger lidt. Nej, ja. Det kommer til at lægge, men det er ikke det på grund af... Au. Skal vi gå op og se på natmonster? Ja, okay. Jeg tipper. Vi er her midt om natten. Er vi ikke det, Mathias? Jo. Og der er en der. Okay, jeg kommer lige... Jeg går lige lidt tæt på dig, okay? Ja, det gør jeg nok. Skal vi finde de natmonster? Ja, okay. Vi skal passe lidt på... Der er et dæmonøje. Og... For eksempel... Og ja, der, man kan få magistav og sådan. Der bruger jeg lige en. Undskyld, hvis som... Det er lidt dårligt, den her. På grund af, der er alt for meget lys. Hey, kan vi lige prøve at rykke et andet sted hen? Ja. Okay, så... Nu er vi tilbage, og selvfølgelig bliver det dag. Der er nogle zombie og skelet. Nej, der er ikke skeletter, faktisk. Okay. Nå, skal vi så vente til, det bliver nat igen? Nej. Okay, så viser vi bare... En min her. Nej, vi viser monsterne. Der er en blå slime. Man kan, der er grøn og is. Nå, men for en gæld. Der er mange slime. Der er mange forskellige slags slime. Ja, der var også en dragon slime. Den får man en guldnøgle af. Wet slime for eksempel. Det vidste jeg faktisk ikke, Mathias. Vidste du ikke? Nope. Jeg ved ikke så meget om drager. Nej, det gør du faktisk ikke. Want to see. Du har jo ret i noget. De der, de er gode. Okay, så i terrarier handler det bare om at mine, dræbe og få mange ting. Og nogle gange kan man få sælger inde i ens hus. Okay, så er det det hele? Mangler vi noget? Ja, det gør jeg faktisk.